Nu! Egon Olsen er på fri fod igen. Egon har en plan, og resten af banden er parat til at slå til. Kriminalpolitiet mobiliserer alle kræfter for at forberede årets skovtur. Hold! Nu må de holde op og passe deres arbejde. Hvis de absolut skal opklare forbrydelser, må det ske i deres fritid. For syvende gang skal vi nu møde den kære bande. Først var det bare Olsen-banden nummer 1. Så kom banden på spanden nummer 2. Olsen-banden i Jylland nummer 3. Olsen-banden store kup nummer 4. Så gik banden amok nummer 5. Og endelig de sidste bedrifter nummer 6. Men der snød de også. For nu er de her igen. Olsen-banden på sporet. Men linjen skulle være fri. Kan de se noget forud? Nej vel? Jamen så får de grønt. God rejse. Det haster, hej hej. Ja? Det skide godt, ikke? Det er det samme med dig hver gang. Som der skulle ikke tro, du var rigtig klog. Jeg synes ellers, jeg har forklaret dig højt og tydeligt, hvor meget der står på spil. Og så kommer der her med 25 øre. Gud fader bevares! Se, hvor listig damerne, de smiler hen. Der, hvor chefen sidder og er helt med dem. Selvfølgelig. Jeg er torsk. Hvad? Tåbe. Kraftigt idiot. Ja, når du selv siger det. Se Morten Grundvald som Benny. Poul Bundgaard som Kjeld, Ove Sprogø som Egon, Kirsten Walter som Yvonne, og en lang række andre festlige danske skuespillere i Olsen-banden på sporet.